Al Øreholm den 1. august 2018, kører klokken 6.03, kører linje 500 S imod Kokkedal station. Klokken 6.08 kører linje 500 S imod Ørestad station. Klokken 6.12 kører linje 200 S mod Frihedens station. Klokken 9.35 kører linje 200 S imod Buddinge station. Klokken 18.21 kører linje 137 imod Frihedens station videre Avedøre Holme.